Ja, X, H6, Fruity via next level. De rimer rig på noget, det som kartoffelbrød. Kartoffelbrød bliver til mus, fordi vi muser jer. Det er en metafor af, hvordan vi vinder over jer. Irene, i blå lys og rødt på træernes gren. Pernille, du må godt pille ved min lille dille. Jonina, du er bare gravid, yeah. Vi vil også riste dig, Marie-Louise. Du hedder Maria-Louise, bestem dig for hele ved. Emma, du er historie og idrætslærer. Du har brugt hår, når du underviser, så sover jeg. 1 + 1 er lige med 10, vil det sige, men det vil vi ikke sige. Fysik giver skidt, da vi rækker meget fingrene op som at vi er bare top. Lad os ikke starte med kemi, fordi jeg er ikke kemi med kemi. S-ben er sej. Vi mukker lige så meget som Copernicus, da vi kan lide couscous. Kusse Irene, i blå lys og rødt på træernes gren. Pernille, du må godt pille ved min lille dille. Jonina, du er bare gravid, yeah. Vi vil også riste dig, Marie-Louise. Du hedder Maria-Louise, bestem dig for hele ved. Emma, du er historie og idrætslærer. Du har brugt hår, når du underviser, så sover jeg. Vi slutter af med at sige minder om en pige, der ikke kan ligge og blive, yeah.